Hej, jeg er Lisbeth fra Modkraft, og i dag vil jeg gerne snakke med dig om nogle tanker om, hvorfor du fik kræft. Hvad er meningen med det? Og der kommer en lille øvelse også, og jeg håber, du kan leve med, at der er biler, der kører forbi, og der er fugle, der pipper, og ved siden af mig ligger en kat, som måske også laver ballade på et tidspunkt. Men det, som jeg vil tage udgangspunkt i, det er, at jeg selv oplevede, da jeg fik kræft, at jeg stillede mig selv spørgsmålet, hvorfor jeg fik kræft. Og jeg ledte i min egen historie, og jeg ledte selvfølgelig også i sådan noget genetik. Jeg ledte i noget religiøst, om der var en højere mening med det. Jeg ledte også i forhold til, hvordan jeg havde behandlet min krop. Men det var, fordi jeg var for tyk og motioneret for lidt. Så jeg var virkelig langt omkring for at prøve at besvare det spørgsmål, hvorfor jeg havde fået kræft. Der er sådan set ikke noget galt med det spørgsmål. Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror bare ikke, at der er et svar. Og jeg tror ikke, at vi kan være sikre på det, hvis vi finder et svar. Kan vi ikke være sikre på, at det er den eneste årsag. Og det, som er meget vigtigt for mig, det er i hvert fald, at svaret på det spørgsmål ikke skal være sådan et skyldfuldt et, som vi kan slå os selv oven i hovedet med og skamme os over. Men den lille øvelse, som jeg vil stille dig i dag, den handler egentlig ikke om at besvare spørgsmålet, men den handler om at kigge på dit liv efter kræft og sige, prøv at identificere 3 gode ting, der er kommet ud af at have kræft. Jeg har hørt flere mennesker, der siger, at kræft har været en gave til dem. Sådan har jeg også selv haft det nogle gange. Det svinger sådan lidt, fordi nogle gange synes jeg sat med det en nederen gave, og jeg har ikke haft spor lyst til at pakke den ud. Men jeg kan godt forstå princippet i det der med, at når der sker noget, en kæmpe omvæltning i vores liv, så er det også muligt at høste noget godt af det. Så i dag så er opgaven, skriv ned 3 gode ting, som er kommet ud af, at du havde kræft. Det kan være i forhold til din familie. Det kan være i forhold til, hvordan du ser på dig selv. Det kan være i forhold til, hvordan du prioriterer dit arbejde. Det kan være i forhold til, hvordan du behandler din krop. Men 3 gode ting, som er kommet ud af det. Og så kan det jo være en mulighed for dig at skrive dem et sted, hvor du i forvejen skriver tanker ned, eller en seddel, som du lægger et sted, du nogle gange vil støde på. Og så en gang imellem, hvis du tænker, kæft, det var noget skrammel, jeg fik kræft, hvor er det svært at uddrage noget som helst positivt af det, så prøv at hive sedlen frem og minde dig selv om, at du på et tidspunkt i hvert fald har kunne se nogle gode ting ved at have haft kræft. Jeg håber, at den her lille øvelse, den kunne være hjælpsom for dig, og så ønsker jeg dig en rigtig god dag. Hej.